altså, der er jo sådan lidt en diskussion om, hvornår cykelsæsonen rigtig begynder. Ja. Der er jo nogen, der siger, jamen, den begynder allerede der, når Australien åbner op med det første cykelløb. Så er der nogen, der mener, det er først for 11 år, når der har været åbningsweekend i Belgien, altså hvor der har været omløb, Het Nieuwsblad og Koen Bruxelles kørende. Ja. Og så er der også nogle rigtige hardcore, old school cykelfans, der siger, at det er Paris-Nice, der starter cykelsæsonen. Ja. Der kan man jo lige have en lille diskussion om det, men... det ved jeg sgu ikke, om jeg synes. Jeg synes, at den starter, når den starter i Australien. Ja. Altså, det er da også gode rytter, der vinder det. Jeg vil måske sige åbningsweekenden for mig. Ja, men fair nok. Det tæller ikke rigtigt som sådan en rigtig cykelsæson begyndt, før der har været belgiske cykelløb. Nej. Belgien er hjertet. Jamen, Belgien er hjertet, det kan jeg godt blive enig i. Ja, men altså, de andre skal da også have credit. Ja. Og jeg kan da godt lide at se det lidt en gang imellem. Jo. Lige at få den første bid cykling.